og velkommen til Skovstrik Podcast. Afsnit nummer 60. Mit navn er Marie, og på Instagram kan du finde mig som Skovstrik, ligesom jeg også hedder her. Hvis du har fulgt med her længe, så tusind tak, fordi du bliver ved med at hænge ved og har lyst til at følge med. Og hvis du er ny, tusind tak, fordi du har lyst til at se med. Og ja, forhåbentlig kan lide det, jeg laver, og podcast generelt. Giver det mening? Flyvende. Jeg tænkte, at jeg havde ikke så meget, og det bliver, jeg tror også, at det bliver, jeg har en fornemmelse for, at det her bliver et relativt kort lille afsnit, men lidt har også ret, og det er rart lige. Jeg havde faktisk lyst til at podcaste, og har haft det lidt tid, og nu fik jeg lige fundet det hele frem og tænkt. Vi klør på. Det kommer til at handle om, hvad jeg har fået gjort færdigt. Jeg har fået gjort et rigtig stort projekt færdigt. Det er mega fedt. Og så kommer det selvfølgelig til at handle om, hvad jeg har på pinde. Og her er jeg jo, har jeg jo sat gang i en samstrik sammen med Sandra Mikkelsen, som du kan finde på Instagram som Sandra Mikkelsen, og Christina Birk, som du kan finde her på YouTube som Birkefibre, og på Instagram som Birkegarnet. Og vi har sat gang i den her samstrik i samarbejde med Nordisk Garn, så reklame for dem. Det kommer der mere om bagefter. Lad os, og så har jeg også købt lidt. Lad os hoppe ud i strikkeriet. For det første, så har jeg strik på. Og det her, det er jo en, som jeg fik gjort færdig i foråret. Det er den sweater, der hedder... Det er faktisk den, som der er på forsiden af den her Villa Hulu. Vild med uld-bogen. Bind nummer 1, der kommer en toer, og jeg venter virkelig på, at den kommer. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvornår den udkommer, men lige så snart den udkommer, hendes bog nummer 2, så er jeg på pletten og køber den. Det er der ingen tvivl om. Det kunne være, at den udkom op til jul. Det kunne give god mening, sådan at det kunne være julegaveønsker for mange. Den er i hvert fald ude på finsk, ved jeg. Den her, den hedder... Den kommer nu. Den hedder Snifnuk Sweater, selvfølgelig hedder den det. Jeg har strikket den i Ala for Sluppy, og det er den også i bogen. Det her, det er den almindelige udgave, så er der også en light udgave, og den kunne jeg altså også godt finde på, for jeg er helt vild med det her. Jeg synes, den er sindssygt smuk. Jeg har strikket den i de her farver, og det er garn, som mine forældre havde med hjem. De var på Island, ikke i foråret, men foråret før, foråret 23. Og der havde de det her garn med hjem. Så jeg har bare glædet mig helt vildt til at få det på pindene. Så det er lidt specielt. For det er jo lidt, det er jo en gave for dem, den her trøje, kan man sige. Orange. Så sådan en grønlig her. Og gul. Og jeg ved, at jeg hernede havde jeg egentlig tænkt, at den skulle vist være orange og så gul. Men det er lige meget. Jeg synes også, det ser godt ud hernede i ærmen. Plus, at det er meget praktisk med enten den brune eller den grønne her nede, fordi hernede der vil den blive lidt mere beskidt måske og brugt og slidt. Så det er fint nok, at det er en af de mørkere farver, som hvor det ikke ses så tydeligt. Jeg er som sagt super, super glad for den. Jeg har ikke halsen, den sad mega stramt, da jeg startede med at lave den, og det har jeg erfaret, at det skal min halse gøre, sådan nogle, de her, der går op. Fordi de giver sig, altså den her ribben, den giver sig. Og nu er den bare helt perfekt, så jeg håber ikke, den bliver, at den giver sig mere. Det tror jeg heller ikke. Jeg havde jo ikke anledning til at bruge den der, da den blev færdig, fordi der gik vi ind i, at det blev varmere vejr, så der måtte jeg lægge den væk. Men jeg er jo sådan lidt en frossen pind, så jeg ved godt, at der er nogen, der synes, at Alafos, det er varme trøjer på her i Danmark. Jeg synes, de er perfekte, og lige nu der er de perfekte, som du kan se, så sidder jeg også indenfor i den og bruger den indenfor, fordi det er bare sådan rigtig dejlig varm sweater. Ja, jeg nyder rigtig meget at have dem på. Og hvad har jeg mere? Nå jo, så blev jeg faktisk lidt overrasket. Det er lang tid siden, jeg har haft en... Jeg sidder bare lige og nuller lidt. Det er lang tid siden, at jeg har haft en Alafos eller Let Loopy helt ny sweater, som jeg har fået gjort færdig. Så da jeg fik den her på, så tænkte jeg, krasse den lidt. jeg havde ikke engang haft den på en dag, så krassede den overhovedet ikke. Altså, men
til jer, der sidder og er lidt, synes det her, krasser lidt, så bliver uld bare blødere i brug, og det gør de her Istex-garner altså også rigtig meget. Altså, det er bare, de bliver bare meget blødere i brug. Men altså, alternativt, så kunne man jo have strikket sådan en som den her i Hillesvåg, Blåne eller Trold. Det kunne være en rigtig, rigtig god, et rigtig, rigtig godt alternativ, og nogle lidt blødere garner. Vams kunne nok også godt bruges til katten. Eller vams kan helt sikkert bruges til, tror jeg. Den løber lige lidt længere. Og er lige en squeeze tyndere, men den vil sagtens kunne bruges til den her sweater også. Men alt i alt bare en super lækker sweater. Jeg er så glad for den. Dejlig varm. Jeg ved ikke, om jeg kan rejse mig op. Om du så kan se. Det kan jeg faktisk lige. Hvis jeg står her, så kan... jeg har fået lavet den i en... jeg har lige sådan nogle grimme tights her på. Jeg har fået lavet den i en størrelse, hvor den ikke er alt for vid til mig. Og det er jeg faktisk ret glad for. Det synes jeg er meget pænt. At den sidder meget pænt. Sådan der. Så. Det var mit strik. Potterware hedder det. For denne gang. Yes. Så har jeg fået strikket noget andet færdigt fra den her bog. Sidste afsnit. Der havde jeg jo fået lavet bjælkehuen færdig, som skulle være en veninde bjælkehue, som jo i farver matcher enormt godt til den her. Så veninde bjælkehuen her. Den her bjælkehue havde jeg fået gjort færdig. Reklame for garnet, det er noget, jeg har fået af Kirsten Brun, som på Instagram og her på YouTube hedder Kirsten Brun. Det er det garn, der hedder Navia Limited Edition. Og det bliver altså ikke lavet mere, det var kun lige det her. Det var 100% færøsk uld, som løber 90 meter per 50 gram, så 180 meter per 100 gram. Ja, jeg kan regne. Det kører bare for mig i dag. super fedt garn at bruge til en hue. Jeg synes virkelig, det ligger der på. Jeg skal, som jeg også snakkede om sidste gang, så tror jeg lige, at jeg vil sætte en elastik i her i kanten. Ikke fordi, at den sådan svup ud med dig, men jeg kunne godt lige tænke mig, at den bliver holdt helt ind til ørerne her. Men ellers, så sidder den bare sindssygt godt. Og grunden til at snakke om den, det var jo så, at nu falder det hele ud af den her. Jeg tror lige, jeg tager hele strikken her. At datteren, det blev koldt, og vi stod og ventede på bussen. De bliver hentet herude i indkørslen. Trafikfarlig vej og sådan noget. Eller skolefarlig vej. Og så havde hun ikke nogen hue. Og det kan en strikkende mor jo altså ikke have på sig. Så jeg fik lavet den her hue færdig til hende. Kan man se den? Jeg ved ikke. Hvis jeg gør sådan her, kan jeg give det mening? jeg tager den lige af, så kan jeg vise den. Det er samme model, bjælkehuen. Jeg har ikke vasket, jeg har ikke blokket, jeg har ingenting af sådan noget. Det er altså virkelig ikke min... det er ikke noget, jeg gør særlig meget i. Men her er den. Det er i det garn, der hedder Vams. Og det er ikke Vams, det er Vams. Det er ikke Vams fra Rauma. Det her, det er den base, som Cleogarn kalder Vams. Og det er en 100% superwash blueface laster uld. Og det er jo lige til sådan et lille 7-årigt hoved, som sådan bare kan ryge direkte i vaskemaskinen. Ikke at jeg synes, der er sådan det store behov for det med huer. Men men jeg tror, det passer hende rigtig godt, at det er et superwash garn. Selvom altså, det føles ikke så superwashet, som noget garn kan føles. Det her, det er den farve, der hedder Elledans, og den løber 166 meter per 100 gram, det her Vamse garn, eller den base, hun kalder Vams. Som jeg snakkede om sidste gang, så tror jeg, jeg vil have en pompon på den her, og det skal der også på Claras hue, der skal en lyseblå pompon, og på den her, der ved jeg ikke helt, hvad der skal på. De er faktisk ret forskellige størrelserne, hva'?
Nej, hvis jeg lige får den her foldet op, sådan som den skal være. Der. Jeg har ikke syet kanten til herover, og jeg kan godt finde på, jeg kunne godt finde på, og så lige travle det her op, så den ikke bliver syet fast, men lige sy den fast lidt længere nede, så den lige får lidt mere højde på. For den her har egentlig en god højde. Den bliver sådan lidt mere slouchy på hende, men det ser rigtig, rigtig sødt ud. Det, jeg har gjort her, det er, at den er strikket på en mindre pind end den her, tror jeg. Den er strikket på Knit Pro Cubics 4,5. Og så gjorde jeg det, at jeg strikkede først huen, og så var den bare for lille. Jeg ved ikke, jeg havde simpelthen taget et helt repos ud, så der kun var tre af de her flætninger. Det var faktisk en tredjedel mindre, end det den er nu. Og det var bare alt for småt. Da jeg havde strikket hele huen op, så opdager jeg det. Så pille op og gør forfra. Og så strikker jeg den nu i den her størrelse. Og så højdemæssigt, så satte jeg en ekstra omgang flætninger ind her. Kan man se. Der er flere flætninger på den her over. Fordi jeg synes simpelthen ikke, at den højdemæssigt var høj nok. Man kan godt se, at den her den er noget lusere og større i strikkefastheden, end den derovre er. Kan man ikke godt se. Forskellige strikkefasthed, helt klart på de her to huer. Men sat lige en ekstra omgang flætning ind på den her, for at den fik mere højde på. Det synes jeg gør så godt. Og så trækker jeg ribben lidt højere op, så den bliver godt varm. Og så vil hun gerne have en lyseblå pompon, og det bliver bare super godt. Men den skal hun selv lave, så den skal jeg lige have sat mig ned med hende og have lavet. Fordi så har hun også lidt ejerskab i huen, og det er lidt fedt. Det oplever i hvert fald, at hun synes er sjovt, at hun lige har lavet lidt. Det vil hun gerne. Så vi skal lave pomponer sammen, så kan jeg samtidig lave en til mig selv, så kan vi lave pompom-making dag. Og jeg har det her tilbage i garnet, som jeg strikkede den her i. Det var sjovt, det ser godt nok en anden farve ud her, hva'? Sådan. Så det bliver pomponen lavet af til min hue af dem. Det var hurtigt om bjælkehunden. Jeg har stadigvæk helt vort hår. Jeg har lige været i bad. Jeg var ude og gå med hunden, og det var bare... I går regnede det, og i dag regner det. Og vi er tilbage til regnværsdagene. Sådan er det. Men det gør jo, at man bliver lidt våd. Så jeg tog lige en tur under bruseren, så kan jeg holde vejret. Yes. Hvad har jeg ellers? Hvad har jeg ellers at snakke om? Jeg har så meget. Nå jo. Elefanten i rummet. Det store projekt, der er blevet gjort færdigt, det er mit årstæppe 2024. Og det her, det er knoldestort. Det er tungt, og det er stort. Og jeg kommer ikke til at kunne vise det hele frem her. Jeg vil prøve at se, om jeg kan tage en video af det. Men der skal jeg virkelig have noget afstand på kameraet, fordi det er højere. Altså, hvis jeg tager armene helt op over hovedet, så er det længere end mig stadigvæk. Det er faktisk blevet til et sengetæppe, fordi det er også, altså hvis jeg tager hele min, vingefang, hele mit vingefang, så er det også bredere end det. Så det er altså blevet rigtig, rigtig stort. Det er mega lækkert. Det er jo strikket i 5 tråde, og så er der sket en fejl. Så jeg kom ned på 4 tråde, men det er strikket i 5 tråde, hvor den ene det er en... Nu skal lige se her. Den ene tråd er den her, som er sådan en jak silke, købt ved Annettas World. Og den her, den løber 800 meter per 100 gram. Så den her, enten den her, og så en anden lace, som også løber 100 meter per, nej, 800 meter per 100 gram. Eller også så dobbelt tråd af den her. Og så har jeg haft 2 miniskeins fingering. Og så havde jeg faktisk en mere af de der lace i bunden af den her. Men på et eller andet tidspunkt, så har jeg ikke haft mere af det nøgle. Og så har jeg bare ikke skiftet det ud. Så et eller andet sted i det her tæppe, der går vi fra at have
5 tråde til kun at være 4 tråde. Det gør ikke den store forskel. Men det var lige lidt sjovt alligevel opdage. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan vise det frem. Det er strikket på enormt store pinde. Jeg tror, jeg var oppe på en pin 10 for at strikke det. Og nu skal jeg lige se, fordi jeg tror, jeg havde vendt det sådan, at jeg havde markøren. Ja. Jeg havde nemlig sat sådan en lille markør der, hvor jeg var nået til sidst, jeg viste det frem. Og det var altså der. Så jeg har fået strikket det der stykke. Det er nok 1,5 meter. Alt det her har jeg fået strikket, siden at jeg sidst viste det. Og det er jo så blevet sådan et... Nu skal jeg lige passe på, at jeg kommer op og kambulerer med den her mikrofon. Sådan der. Og tæppet, det er jo så sådan et, som jeg har, som sagt, rigtig, rigtig svært ved at vise. Jeg kan prøve at se, om jeg kan trække det op. Det falder rigtig tungt, når det kun er de her superwash-garner. Der er meget lidt hold i det. Det er så blødt, så blødt, så blødt. Og jeg synes simpelthen, det er blevet så smukt. Det har fungeret rigtig, rigtig godt, det her med, at... Der er bunden. Jeg skal køre den ned igen her. Jeg synes, det har fungeret rigtig godt, det her med at have to af de her mini-skein, eller minier fra, det fra forskellige julekalendere. Der blev brugt rigtig meget Elton John i den her. Og der har jeg, synes jeg, at jeg har formået, at Elton John har stadigvæk beholdt. Det er det, som gør, at den er lidt interessant at kigge på. Det er helt klart, at det er nogle minier, som har været noget gang i, og været lidt federe end bare lige. Men det der med, at jeg har holdt to sammen, det har gjort, at det har ikke været, det er ikke stukket helt af for mig. Og det kan jeg godt lide, egentlig. Der er også nogle enkelte af mine minier fra Matador i. Der er rigtig meget garn i det her. Der er blevet brugt rigtig, rigtig meget garn til det. Jeg kan ikke huske. Det var i hvert fald over 3 kilo, det her tæppe. Jeg kan ikke huske præcis. Men det er stort. Det er virkelig dejligt varmt. Og det er lækkert. Og lige nu der overvejer jeg, om det skal være julegaven til min datter. Jeg tror, hun ville nyde det rigtig, rigtig meget. Ja, så det overvejer jeg lidt. Men jeg ved ikke, om det bliver for stort for hende. Det kan godt være, at lige nu her bliver det for stort. Så kunne det jo godt være, at jeg lavede ud i campingvognen ellers. Det hele er jo super støv. Men man skal ikke tænke på, hvor mange penge det her tæppe i virkeligheden står i. Fordi det er jo knalddyrt garn, alt det, der er brugt til det. Og jeg kunne egentlig også godt finde på at bruge det som sengetæppe nede på vores seng. Ikke at jeg bruger særlig meget sengetæppe, men hvis man nu skulle ret på et eller andet tidspunkt, så kunne det være fint. Det minder enormt meget om det tæppe, jeg lavede sidste år, som hed Mini Max tæppet, designet af Pia Trans med snit. Og det er jeg også sindssygt glad for, det tæppe. Det er jo også knoldestort tæppe. Det er lille i forhold til det her. Det, som der er den store forskel fra Minimax til det her, det er, at Minimax, der havde jeg en tråd Holst Supersoft med i. Og det har altså gjort, at det tæppe har et helt andet hold, end det her har. Og der kan jeg godt mærke, hvis jeg skal, når jeg skal lave et tæppe mere, så skal jeg helt klart have et uldgarn, som kan holde formen lidt mere, så det ikke bliver... helt tungt og falder ned sådan, så drapey som det her, fordi det er vildt. Det tæppes, det gør jo ikke noget. Det må gerne blive stort, det må gerne blive langt i længden. Man må gerne kunne pakke sig helt ind i det. Det skal man helst i et tæppe, synes jeg. Så mega fedt. Mega fedt. Så mit års tæppe 2024 er allerede færdig nu. Så for resten 2024, der strikker jeg ikke tæppe. Det er jeg færdig med. Og jeg har faktisk mange andre tæpper. Jeg har faktisk mange andre tæpper, som jeg gerne vil have på pindene. Men jeg besluttede mig for, at det er et tæppe om året. Fordi jeg tror simpelthen, det var noget af det, som jeg ville kunne få sat enormt mange i gang af. Og det er nogle af de ting, som at jeg har mange igangværende projekter, som jeg
som står og venter på mig. Men tæpperne, det vil helt klart være nogle af dem, som kom til at blive skubbet og skubbet og skubbet og skubbet, og jeg vil aldrig vende tilbage til dem. Så derfor tror jeg, det er rigtig fint for mig at sige, at der er et tæpper om året. Og så, eller jeg må gå i gang med et nyt tæppe. Altså hvis jeg nu er blevet færdig med det der til i marts eller maj, så må jeg selvfølgelig starte på et nyt tæppe. Så kunne det bare være 2024 tæpper. Men jeg begynder ikke på et nyt nu her, når vi er så tæt på skiftet, så vil jeg hellere have strikket noget af alt det andet, der ligger. Og så går jeg og lurer på, hvad for en tæppe, der skal på pindene til næste år. Jeg havde jo egentlig, og jeg har jo en idé om, at nogle af de, eller det garn, som der er i 12 Days of Christmas kalenderen, som jeg jo har fyldt op med garn fra G-Uld, at det ville jeg jo gerne lave til et års tæppe til næste år, som jeg kunne bruge de minier i. Og det går jeg sådan lige og lurer på, hvordan jeg gør. Men års tæppe 2024 er færdigt. Og det er jeg er blevet vældig, vældig tilfreds med det, og jeg er faktisk ret stolt over det. Det er strikket på store pinde, og det betyder ikke, at det er gået stærkt. Tværtimod, så har det været noget, hvor man ikke har taget så mange pinde ad gangen. Og nogle gange kun lige halvanden. Jeg har strikket det på, jeg tror det var pin 10. Og jeg har strikket det. Jeg kan ikke huske, hvor mange masker jeg havde i bredden. Men det er lidt inspireret af Westknit, der har en gratis opskrift på Ravelry. På sådan et, jeg tror måske han kalder det squishy blanket. Det er jeg ikke lige helt sikker på. Han har i hvert fald en gratis opskrift på et tæppe som det der, hvor at man bare strikker ret og slut færdig. Jeg har ved hver pind taget de sidste tre masker vrang af med tråden foran arbejdet og så vendt rundt. Og så strikket de tre masker, sådan jeg har fået en I-kort kant. Det synes jeg giver en meget, meget pæn afslutning og afrunding af kanterne. Og det er så simpelt at gøre, så, og det tager ingen tid, når man strikker det ind i på den måde. Så det vil jeg helt sikkert anbefale at gøre. Og det giver som sagt den der pæne kant, for det der synes jeg, at hvis man bare strikker helt ud til siden, det giver ikke helt lige så pæn kant. Og lige ved et tæppe, der måtte gerne lige have den ude i siden, synes jeg. Så det var færdigt projekt. Så har jeg jo også gang i nogle ting. Og for det første, så har jeg jo gang i det her. Hvad var det, det hed? Hættemager. Og hvor har jeg lagt op? Der var den. Det var det her hættetørklæde. Det strikker jeg mamma-garn, husmandsgarn, som er, og hvor det er Sundefåret, jeg bruger den udgave af det. Og det her, det løber 275 meter per 100 gram. Det er sjovt, fordi jeg var nede ved Christina Birk, og hun havde også det her i husmandsgarn. Hendes løb 300 meter per 100 gram. Så det var lidt sjovt. Og så var det en meget anden nuance. Min, den er meget mørkere end den, hun havde. Men det er jo selvfølgelig partiet af garn, af det sunde forsgarn, der er kommet ind. Min, den er meget mørk. Min, den er meget mørk i det. Og så har den det der lidt grålige i sig også. Og sidste gang, der tror jeg, jeg havde 60 cm. Og jeg skulle nå 70, før jeg begynder at så lave. Det er jo det her halsterklædes sjal. Jeg synes jo, at det er et sjal. Sjalsagtigt i hvert fald. Det har den der form. Nu skal lige se. Den viser forhåbentlig ikke opskriften. Det har den der form. Og den her del, den er jeg næsten færdig med. Jeg tror, jeg havde 60 cm, før jeg skal op på 70 cm. Det er altså ikke et, jeg har strikket særlig intenst på, siden jeg pottede sidst. Jo, jeg har strikket en del på det, siden jeg pottede sidst. Men nu er det altså ikke prioritet nummer et. Det er et, som ligger nedenunder, hvor jeg lige tager to pinde ad gangen, og så bliver det bevæget videre, men det går ikke med lynskridt. Og nu skal jeg jo så, som sagt, til at tage ud på det
vil jeg tro. Så nu skal jeg lige til at så kigge på opskriften igen, fordi indtil nu, der har jeg kun... Eller nu her, der har jeg kun begyndt at køre det, uden at kigge på opskriften. Og det var rigtig fedt, fordi jeg begyndte at lave fejl, når jeg skulle kigge i opskriften, så var det bedre. Da jeg begyndte at kunne læse, hvad jeg skulle gøre på, ved at kigge på mønstret. Det var sjovt. Det er sjovt at komme dertil, hvor at selvom det er noget hul om hej, at jeg så kan se, at nu skal jeg til at lave et omslag, for at det kommer til at passe. Så den bliver bevæget lige så langsomt videre. Det er ikke så meget nyt at sige om det. Den bor stadigvæk i den her fra Deadly Daisies. Det er ikke fordi, jeg har lyst. Det er fordi, jeg trænger. Fantastisk Matador-citat, som jeg ikke mener var meningen, var et Matador-citat, men det er det jo altså. Fru Murmester Jessen. Og så kommer vi til mit næste igangværende projekt, og det er efterår nummer 2, designet af Augustins for Hilles Vogue Ulvarefabrik. Og det er altså den her opskrift, som vi har Sandra Mikkelsen på Instagram og Christina Birk, som hedder Birkefibre her på YouTube og hedder Birkergarn på Instagram. Vi tre, vi har en sammenstrik, og vi har den i samarbejde med Nordisk Garn, så reklame. De har været så søde at lave også sådan, at der er rabat på garn og opskrift til dem af jer, der vil strikke med. Og den rabat, den gælder altså helt ind til 1. december, hvor sammenstrikken også slutter. Der er ingen krav om, at det skal være færdigt. Der er ingen præmier faktisk. Så alt det her, det opstod af, at vi var begejstrede for designet, og vi ville rigtig gerne strikke det her garn. Jeg har strikket det før. Jeg er ikke sikker på, at Sandra og Birk har strikket i det. Men jeg har strikket en del i det, og er helt vild med det. Og ville egentlig rigtig gerne, at der var flere, der havde mulighed og anledning til at strikke i det. Og det synes jeg, at vi giver på den her måde. Og som vi snakkede om, at der er ikke nogen præmier, men personligt synes jeg, at det er federe med rabat, sådan at alle, der strikker med, får noget på den måde. Men hvis I ikke har købt garn og så videre, og gerne vil være med i sammenstrikken, kan sagtens nå at være med. Det er jo bare, at vi strikker den her fra 1. oktober til 1. december. Og der er som sagt ikke nogen krav om, du skal være færdig eller noget som helst. Designet, det kan jeg lige vise, det er det der. Den er helt vildt flot. Jeg snakkede meget, meget mere om den sidste gang. Jeg strikker den i Hilles Vogue. Var det? Den der. Jeg skulle lige finde ud af, hvor jeg havde lagt det. Jeg strikker den i den her, som hedder Mørkebrun. Og så strikker den i den, der hedder Cognac, som jeg lige skal se, den lå der. I de her to, med den mørkebrune som bundfarve og Cognac som mønsterfarve. Og det her, det er et 100% norsk pelsuldsgarn. Der er den mulighed, at man kan bruge Hilles Vogue Luna, som er et lammeuldsgarn, og man kan også bruge Hilles Vogue Hvide, som er et lammeulds- og pelsuldsgarn. Så det er et lammeuldsgarn, men med en lille smule pelsuldsgarn i. Og de her tre garner, dem kan man blande rundt i, som man har lyst til. Det betyder, at der er rigtig, rigtig meget, mange farvekombinationsmuligheder til at strikke den her. Man skal ramme strikkefasthed på 16 masker på 10 cm. Og jeg tror, den vejledende, det er 18 masker på 10 cm. Det er et garn, der løber 200 meter per 100 gram. Det gør de alle tre. Så. Men de arter sig lidt forskelligt, fordi fiberindholdet er forskelligt. Yes. Jeg snakker meget mere sidste gang om farver og alting. Der har mit tinte fremme og kigger lidt på, hvad for nogle farver, der kunne være en idé til den her. Og nu sidder jeg faktisk lige og tænker på, at jeg sagde det her med strikkefastheden. Og det kunne jo egentlig være interessant lige at måle det. Jeg har strikket så meget af den, jeg er virkelig ikke kommet ret langt. Altså Sandra og Christina og nogen af jer, der strikker med, fordi det kan vi jo se på Instagram, der er der
heldigvis nogen, der har lyst til at lege med os, og det er bare så dejligt. Jeg ville rigtig gerne, at der var flere, der havde lyst til at lege. Og husk, at hvis I strikker med, så brug det hashtag, der hedder efterår nummer 2 kald. Og jeg skal nok lige skrive det hernede, sådan at der ikke er så meget bøvl og balier. Sådan her ser min ud, og det er så absolut ikke sådan, som den skal laves ifølge opskriften. Men nu mener jeg, at opskriften det er mere en vejledning. Egentlig så starter man med Judith Magical Cast-On, sådan at den bliver helt rundt i kanten, og så strikker man rib, sådan det bliver en dobbeltfoldet rib, og så begynder man at strikke nedad. Jeg har slået op midlertidigt op, fordi så kan jeg lave halskanten til sidst, sådan som jeg gerne vil have den. Og jeg vil stadigvæk nok gerne have den en dobbelt, altså halskant, men puha, jeg havde fået et eller andet. Men det laver jeg altså til sidst, så jeg har slået midlertidigt op, og jeg har lavet den med vendemasker, det er der, eller vendepinde, det er der ikke i opskriften, det har jeg bare selv sat ind. Og så kommer det her mønster altså. Jeg har valgt at sætte vendemaskerne op i halsen, fordi den her, den har altså, mønster hele vejen ned. Og derfor så er det svært at sætte vendemasker ind, uden at det bliver særligt tydeligt deres. Der er det nemmere at sætte vendemasker ind heroppe lige efter ribben. For alternativt, så kan man jo sætte vendemasker ind lige under bærestykket. Jeg har valgt deroppe i nakken, for lige det her design, der giver det bedst mening. Jeg har nemlig skrevet det ned. Fordi hvis jeg sidder nogen derude, der gerne vil have vendemasker i, så kommer her, hvordan jeg har gjort det. Og det er ikke sikkert, at det er den måde, som alle gør det på, eller den rigtige måde. Jeg strikker størrelse nummer 4, og jeg giver ikke noget maskeantal på, hvor mange masker der er i den størrelse. Men det, jeg har gjort, det er, at jeg har sat en maskemarkør midt foran, og så har jeg strikket til 8 masker før den markør, så har jeg vendt og strikket til 8 masker før markøren, strikket tilbage igen til 14 masker før markøren, tilbage 14 masker, og så har jeg taget 20 masker før og 20 masker tilbage, og så til 26 masker før markøren, og tilbage 26 masker før markøren på vrangsiden, og så har jeg begyndt at strikke ret rundt igen over dem, og så er jeg derefter begyndt på opskriften igen. Jeg er ikke særlig langt i den. Det går ikke helt vildt hurtigt for mig. Jeg får heller ikke strikket. Jeg har ikke så meget strikketid for tiden. Jeg ender med at gå ture med hunden og snakke med manden. Og ja, sådan hygge mig med alt muligt. Nu tjekker lige strikkefastheden, jeg har her. Jeg har nok en strikkefasthed på 17 masker på 10 cm. Jeg har ikke lavet strikkeprøve. Så slem er jeg nemlig. Jeg er jo sådan en, der retter lidt til, som man strikker, og så må jeg jo travle lidt op. Men jeg tror, det går fint med 17 masker på 10 cm. Ellers så er den her jo, det er før jeg vasker eller damper den, og den giver sig ret meget, så den kommer til at blive lidt større, når jeg lige får den vasket og sådan noget. Og så kommer den altså, så kommer den til at passe meget godt i strikkefastheden, det er jeg ret sikker på. Jeg strikker på pin 6, tror jeg. Prøv lige at strikke fastheden igen her. Ja. Jeg strikker den her på min chagu pinde nummer 6. Jeg strikker stramt. Christina Birk og Sandra, de skal helt ned på en pin 4,5, før de rammer strikkefastheden. Om man strikker på en pin 4,5 eller 6, det gør intet i forhold til, hvor hurtigt den er at strikke, og hvor mange masker man skal strikke. Jeg hører tit det her med, at hvad for en pin strikker du den på? Og det er jo super fint for at have en eller anden fornemmelse af, hvad for en pinstørrelse skal jeg starte med at lave min strikkeprøve i. Men pinstørrelser siger ikke ret meget. Det er strikkefastheden, vi skal holde øje med. Fordi
som vi lige i det her tilfælde, der rammer jeg samme strikfasthed som Sandra og Christina, men jeg skal på en pin 6, og de er på en pin 4,5. Så det er strikkefastheden, vi skal gå efter, og ikke pinstørrelserne. Og det vil jeg gerne lige slå et ekstra slag for. Hvad har jeg mere at sige om? Nå jo, jeg har haft fødselsdag og har fået nogle fødselsdagsgaver, og jeg fik nogle penge, fordi jeg ønskede mig fra Redesign. De har lavet de her fede kurve i læder, og den ønskede jeg mig. Og jeg fik nogle penge, og så havde Smuk sagt 25% på Redesigned. Og så købte jeg den. Det her, det er den store. Det, jeg tror, den hedder Projekt 27. Den har en diameter på omkring 40 cm. Så den er altså relativt. Den er mega stor. Den har lommer. Ah, det er svært lige at holde den. Den har, har sådan nogle lommer her i siden. Og i den anden side, ups, der har den lynlås, som man også kan have ting i, så det ikke skal ligge det hele nede i bunden. Der kan garn og projekt ligge. Lige nu der er der ikke så meget der i. Det skal der nok komme, det er jeg ikke tvivl om. Jeg har altid sådan nogle stående, og så når jeg strikker, og lige pludselig så er der et eller andet garn, og det ryger lige derned, og så på et eller andet tidspunkt, så bliver den fyldt op, og så begynder jeg så at rydde op i dem. Men det er rart, at det ikke bare ligger på gulvet og suser rundt. Jeg er sindssygt glad for den. Jeg synes, den er mega fed. Og den er dyr, men det er alting i efterhånden, og den dufter af læder, og den er lækker. Så det er en af mine fødselsdagsgaver. En anden fødselsdagsgave, den kan jeg lige tage nu. Det er Arctic Knits. Det er hende, der hedder The Petite Knitter. Ikke at forveksle med Petite Knit. Hun har udgivet den her bog, og den kan nu fås på dansk. Jeg fik den på engelsk, og ønskede mig den også på engelsk. Personligt, så vil jeg meget hellere have de bøgerne på engelsk. Hvis de er lavt på engelsk, så vil jeg meget hellere have dem på engelsk. Jeg synes, det der med oversættelser og sådan noget, jeg kan bedre lide de engelske. Og der er altså både sweater galore her. Nu skal jeg lige se. Mønstersvætter. Den er sindssygt flot også. Og hun strikker også kun i sådan noget rigtig uldgarn. Hure. Og der er den der, den er også super fin. Sweater mere. Ved ikke, om det giver mening, det her kan ses. Og jeg kommer ikke til at stå, som jeg plejer at gøre med, når jeg laver boganmeldelser og får dem helt tæt på. Og meget grundig med det. Der er også luffer. Der er så mange flotte. Der er også sokker heri. Faktisk kan lige se her. Men altså, det er mønsterstrik, og det er de her naturlige garn, og det er naturen, rå natur. Hvis du ikke følger hende på Instagram, så kan jeg da varmt anbefale at gøre det. Jeg synes, hun har en rigtig lækker profil. Hun har rigtig meget med sin kanin, som jeg måske synes er lidt pudsigt, men to each their own. Der er seks jumpers, seks bluser, tre hatte, tre luffer og tre par sokker opskrifter i den her. Super lækker bog, synes jeg. Altså, den har ikke forsidemæssigt og sådan noget, der er den ikke så lækker. Den har et rigtig dejligt, hvad hedder det, selve papiret er fedt, det er mat papir, så der kommer ikke alle de her fingre på. Og så vil jeg sige om omslaget, jeg er ikke helt sådan pjattet med det, det er sådan helt ruflet. Jeg ved ikke, om det kan, om jeg kan gøre det tydeligt her. Kan du se, det er sådan helt ruflet her. Det har sådan en mærkelig overflade. Men jeg kunne forestille mig, at det gør, at det er enormt holdbart. Den er paperback, og det er jeg jo ikke stor fan af. Det kommer hurtigt til at se slidt ud. Så har den sådan nogle flapper her. Og dem er egentlig heller ikke sådan guld for indersiden. Det ser meget pænt ud. Det er egentlig som hovedregel heller ikke særlig glad for, fordi jeg synes også, det kan blive noget rod. Men lige den her situation, hvor det er strikkeopskrifter, så kunne man jo, hvis man nu strikket, hvis det nu er en opskrift, jeg har lagt den ind på, så kan man jo sætte den der, bruge den som sådan en, nå, det er der, jeg skal, det er der, jeg er, bogmærke, fidus. Så på den måde er det måske, det er måske derfor, at det er lavet sådan. Det kan jeg ikke sige.
Alt i alt så er jeg bare rigtig glad for bogen. Jeg synes, den er lækker. Den er lækker at kigge i. Hun laver nogle lækre designs, og der er ingen tvivl om, der er meget af det her, jeg rigtig gerne... Åh, den her. Skal jeg lige se, vise det her. Den der sweater, den vil jeg gerne lave. Der er også en fin hue til. Jeg ved ikke, om det kan ses. Den er virkelig flot. Den vil jeg gerne lave. Det er med alpak her på. Den er meget sød. Nå, det var fødselsdagsgaverne, så fik vi da også lige det rundet midt i det hele. Og nu kan jeg så fornemme på det hele, at det her det bliver ikke en helt vildt kort. Et helt vildt kort afsnit alligevel. Jeg har her omme en... Åh ja, nu skal jeg lige se her. Jeg har lige sådan en her, hvor der er en masse ting på. Der er noget her. Og det her, det er et projekt, der ikke er blevet til endnu. Det var noget, jeg lige skulle afprøve. Det er i det her tyk uld fra Sandnes. Det er tykkere end Ala for os. Jeg tror, det løber 60 meter på 100 gram. Det er et meget, meget tykt uld, og jeg tror ikke, de laver det mere. Det er et 100% norsk uldgarn. Og jeg vil lige prøve at lave strik i det, fordi min mand vil rigtig gerne have sådan en rigtig tyk Robin Hood hue-agtig ting til, når han går uden for arbejder. Og der vil jeg lige prøve, om det her garn, det vil give noget. Det skulle være noget garn, som gerne måtte valke lidt, når at i brug. Lidt ligesom, at han har en Alafos-sweater, som jeg har lavet til ham for mange, mange år siden. Og den er jo næsten fuldstændig valket. Og det... Det måtte den her hue også gerne, eller den her hætte, også gerne, sådan at den bliver varm og kan holde vinden ude. Så jeg prøvede, det skulle jeg lige prøve med, men jeg er ikke lige sikker på, at jeg strikker videre på det. Det er ikke lige nu, tænker jeg. Jeg prøvede på en Chaogu-pind. Hvad fanden er det her for en størrelse? Hvad er det for en større? Det er en 10'er. Nå, jeg troede, den var større faktisk. Den føles større. Chaogu 10. Men det var i hvert fald den, jeg prøvede den på. Og jeg ved ikke lige. Det ved jeg ikke lige med. Nå, det var bare fordi, den lå lige her. Så ligger der noget andet her. Og det er et totalt spontant cast-on. Og det er jo også fordi, at vi lige nu er i efteråret. Og her spytter designerne jo også bare sweater designs ud. Altså det er jo helt vanvittigt. Bliver bombarderet med sweater designs og opskrifter. Der falder jeg altid i gryden og vil gerne strikke alt det hele, fordi jeg synes, det er så fedt det hele. Og nu er jeg lige ved at finde den her på Instagram, fordi der er nogle bedre billeder. Jeg tror, det er lidt tydeligere, end hvis jeg tager det, jeg har printet ud her. For den, jeg er gået i gang med, det er den sweater, som er designet af Fiber Tales, der hedder Norli. Og den er altså lige udkommet. Nu skal jeg prøve at se. Ja. Den ser sådan der ud. Det er en patent sweater. Nå, jeg vil gerne vise bagsiden så sådan der ud. Kan vi få den til at stille skarpt, tak. Der. Så man strikker ærmerne op, og så noget med, det bliver samlet der, så strikker man det nedad. Den er lidt sjov på den måde. Og som sagt, en 100% patent strikket sweater. Det havde jeg nok ikke lige helt overvejet. Jeg har strikket patent sweater før, og det er ikke min kop te. Nok mest fordi jeg synes, det går så røv langsomt. Jeg er helt vild med det stykke stof, man får bagefter. Og det er nok også derfor, at jeg tænker, at jeg alligevel holder ved at lave den her. For den bliver så luftig, men stadigvæk varm, fordi den har ligesom den der dobbelt effekt. Så er det bare sådan meget squishy i stoffet af det. Indtil videre, så har jeg strikket så meget på et ærme. Det er ikke møg. Det går meget langsomt. Jeg strikker størrelse nummer 4, og jeg strikker på Chaogu pinde 4,5 i patent. Og der rammer jeg strikkefastheden.
Det her, det er jo ikke en, som kommer til at gå hurtigt. Nu har jeg samme strikken, som jeg helt sikkert skal fokusere mere på. Jeg har også nogle andre projekter. Den her, jeg blev bare helt grebet og måtte have den på pindene. Og så ligger den jo bare klar, når... Nu er der ligesom slået op, så derfor er den let at tage fat på og så strikke videre på nu. Og det kan jeg jo godt lide. Jeg strikker den i hele svug tinte i farven marineblå, tror jeg den hedder. Nu skal jeg lige tjekke her. Marineblå. Og det er altså den her. Den er helt mørk. Helt mørkeblå her. Den er sindssygt smuk. Det er også den, det er den samme farve, som hvis I så med sidste gang, hvor jeg havde købt den her. Der havde købt i blåne i den her farve også, som jeg vil lave zip-sweateren af. Så den er altså kommet på pindene, jeg er ikke kommet. Altså det er næsten ikke værd at snakke om, når jeg nærmest ikke har startet på den, men lidt har også ret. Så har jeg været i gang med at plantefarve på japansk, med japansk indigo. Og det var jo sådan, at jeg sidste jul havde adventskalender fra plantefarveren, som var sådan en frøkalender, hvor man fik frø til nogle farveplanter, og så kunne man, plante frøene, og så få farveplanterne, og så farve med planterne selvfølgelig. Nogle af de planter, jeg fik overlevet, og nogle virkede overlevet ikke, har jeg dræbt simpelthen. Skønhedsøje, der formåede jeg at dræbe dem alle sammen. De plejer ellers at være relativt nemme at have med at gøre, så jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Men japansk indigo, den tog faktisk rigtig godt ved og voksede fint. Der har faktisk relativt meget af den. Og jeg vil så prøve at isfarve med det, og jeg er så skuffet over det her resultat. Det er altså, det er fæsent, det er meget gulligt-agtigt. Altså, det har en tone af blå. Det, der er forskellen herover, den der, den er alunbejset, og den er ikke alunbejset. Det var helt med vilje, at jeg prøvede at smide en alunbejset i, også bare for at se, om der kom forskel. Det gjorde der altså i den her. De gule farver, altså de gule undertoner, de træder meget tydeligere frem i den alunbejset, end den ikke bejset. Se her. Det kan man se. Den har meget mere gul i sig. Som sagt, noget skuffet over resultatet. Jeg skal have lavet nogle små dunder af det, og så sådan, jeg får en lille prøve af det derop, og så tror jeg, jeg kommer til at overfarve en hel en af dem, og så kommer jeg til at have nogle mini-dunder, som jeg kan overfarve med. Og så bliver jeg nødt til at prøve den japanske indigo igen. Jeg har masser af blade, som sagt, som jeg skal prøve at isfarve med det igen, og så tænker jeg, at jeg skal have taget noget. Så tænker jeg, at jeg skal prøve til næste år, om jeg kan rigtig farve med den. Selvom det er noget af en proces. Det kunne være meget sjovt bare lige at prøve med en lille batch. Og det her, det er jo altså små mængder. Det er bare mere prøver for sjov. Men jeg bliver nødt til at prøve en gang mere, fordi det her, det er jo dybt skuffende. Dybt skuffende resultat. Sådan kan det ske. I den forbindelse med noget garnfarvning, så har jeg faktisk i sidste uge, der var jeg til Svampens dag, tror jeg den hed. Et kursus ved GUL, hvor at det var svampefarvning, ude og så finde svampe i skoven. Fik både lidt indsigt i spiselige, giftige og plantefarve, eller farvesvampe. Og så kom tilbage og fik sindssygt lækker mad og farvede med nogle svampe. Og så får vi en farvecirkel ud af det. Reklame for GUL. Nu skal jeg huske bare at sige reklame. Det var en sindssygt god oplevelse. Jeg elsker deres kurser. Det er virkelig bare, man bare kom og suge til sig. Det er fantastiske dage, det bedste selskab, og du skal bare møde op, du skal ikke gøre noget. Du skal bare møde op, så skal du gøre det, som de siger, du skal gøre. Og det er altså, jeg nyder det så vildt, og jeg nød den dag helt vildt meget. Jeg synes, det var sindssygt spændende, og jeg er slet ikke i tvivl om, at de der svampe skal jeg have fingrene meget mere ned i og farve med.
Og det bliver meget mere på eksperimenterende base, end at det bliver så farve til en sweater. Fordi det vil jeg aldrig have tålmodighed til at finde svamp til en hel sweater. Men det er sjovt at se, hvad man kan få ud af, af de planter, man kan finde i naturen. Inklusiv svampe også, fordi de havde nogle andre nuancer og nogle andre farver, end, end vi oftest finder i, i planterne. Så det var rigtig, rigtig spændende. Jeg glæder mig meget til at få farvecirklen. Den skal jeg selvfølgelig nok vise jer, når, at, når jeg får den i hænde. Så har jeg et sidste projekt her at dele. Og det er, at jeg har fået lavet nogle flere af de her granny squares. Nu skal jeg lige se. Dem her, som jeg har snakket om før. Det er jo bare sådan helt almindelige granny squares. Jeg tror, jeg har... jeg har en pose her med granny squares, som er færdige. Ikke blokket eller noget som helst. Og jeg kan se, at jeg har de her. Det er dem, jeg har fået gjort færdig siden sidst. Der er 5, hvor alt er hæftet og gjort ved. Den her skal lige have hæftet ender på. Sådan også. Så det er 6, jeg har fået gjort. Fået lavet siden jeg viste det frem sidst. Og det var en dag, hvor jeg bare fik lyst til at lave hækle granny squares. Og det er 100 år siden, jeg har hæklet. Det er noget, som der er rigtig hårdt ved mine hænder og mine arme, så jeg gør det ikke ret meget. Og jeg var jo ikke helt sikker på, hvad det her det skulle blive til, da jeg startede. Men jeg er meget sikker på, hvad det bliver til. Det bliver til den her Ariana, som er Amy Christophers design. Det er en cardigan, hæklet cardigan, hvor man så strikker rundt. Jeg synes, den er sindssygt flot. Den er ikke flot. Så bliver knapstolper og sådan noget, det bliver simpelthen det strikket. Og det synes jeg altså er lidt sjovt, at man har kombineret det. Jeg kunne også godt finde på, jeg ved ikke, om jeg laver den i en cardigan, eller om jeg laver den i en sweater-version. Det må jeg lige se med. Jeg synes, den er flot. Jeg er faktisk lige lidt usikker. Er det ikke en gratis opskrift? Det kan jeg ikke lige huske. Den er i hvert fald fundet ved det der barocco.com, står der hernede, så det er nok der, jeg har fundet den. Jeg er stødt på den her opskrift via hende, der hedder, hende, der har den. Hun hedder Sarah, og er fra Holland. Og hun har en podcast, der hedder It's a Sarah. Og hun podcaster både på hollandsk og på engelsk, så jeg kan altså varmt anbefale at følge med hos hende. Hun laver nogle rigtig, rigtig flotte ting. Hun både strikker og hækler, og hun er bare så skøn og sød at kigge og høre på. Så det kan jeg altså varmt anbefale, hvis du lige mangler en podcast der. Og det er altså der, hvor jeg har stødt på den her, hun har lavet. Nå, mit kamera er slukket lige, men jeg var vist også færdig med den her. Det jeg var ved at sige, det var, at hun har en podcast, og hun har lavet en version af den her, der er sindssygt smuk. Og jeg tror både hun har lavet den i en cardigan og en sweater version. Der er kun opskrift på cardigan versionen, men så svært burde det heller ikke være at lave den i sweater i stedet for. Ja, det kan jeg i hvert fald godt finde ud af, hvis jeg vil lave det. Jeg har jo hæklet en hel del for mange år siden, før jeg faldt af hesten. Der har jeg hæklet rigtig meget, så det er ikke fordi at jeg ikke kan. Rent skillsmæssigt, det er funktionsmæssigt i hænder, som ikke virker. Og jeg har prøvet, jeg behøver ikke at have, ikke for at, jeg ved godt, at det er rigtig velment og så videre, men jeg behøver ikke have alle mulige gode råd til hæklepinden og alt muligt, for jeg har prøvet rigtig, rigtig meget for at få det til at fungere bedre. Det er bare en konstatering af, jeg bliver ikke hækler igen. Jeg kommer ikke til at hækle ret meget, men den der, den synes jeg er sjov. Og når det er en granny square gang, så kan jeg godt. Så havde Natasha og Lone, Lonely Sock Lady, de havde sådan en live i 5 timer en lørdag, hvor de slog op til et nyt projekt hver især. Natasha slog op til sjaler, og Lone slog op til tæpper. Det var sindssygt hyggeligt og et virkelig sjovt koncept. Og de inviterede endda mig ind til at så snakke. Jeg var sådan, jeg er helt bæret. De er sådan nogle, jeg godt kan fangirl lidt over. De er så søde. Man har bare lyst til at så
være i rum med dem hele tiden. Så det var virkelig, det var 5 gode timer. Og jeg fik lov til at så snakke lidt med dem den der dag. Og jeg ved, at Natasha Deadly Daisies, hun har lavet en sammenkogning af det her, hvor hun lige har taget lidt ud, så jeg tror, at den er ikke på 5 timer, det afsnit, hun har liggende herinde på YouTube. Du kan finde hende under Deadly Daisies, og så kan du se deres lørdags cast on. Det hed Winter Battle, hvor det var Team Tæppe mod Team Sjal. Det var rigtig, rigtig sjovt. Virkelig sjovt. Godt påfund. Og fik vist ikke slået helt op til de projekter, som der var tiltænkt, men det der med at tælle og snakke, det er altså virkelig heller ikke. Det er optimistisk, det er optimistisk at tro, at man kan det, hvis, i hvert fald hvis man har min, hvis man er lige så distraheret, som jeg er. Der er helt sikkert nogen, som der kan. Det kan jeg bare slet ikke. Så jeg synes, det var flot, alt det, de fik slået op til, trods at de sad og underholdte alle os, der sad og så med. Men der snakkede Natasha om en hæklet cardigan, som hun kaldte Skull Cardigan, hvor det hæklede kranier, hedder det. Og når jeg er færdig med den der, så tror jeg godt, jeg kunne finde på at hækle kranier, fordi det er sådan nogle granny squares, hvor man bare laver dem med kranier i. Og det er også overskueligt lige pludselig. Det er sådan noget, hvor man kan hækle en lille bitte del og stadigvæk føle, at man faktisk kommer nogle vegne. For det er det, som der er med hækling nu, når det er så hårdt ved mine hænder. Hvis jeg kan lave nogle små ting, hvor jeg føler, at jeg kommer langt, så er det lidt sjovt alligevel at gøre. Så den tror jeg, at den kunne jeg godt finde på og så få på pindene. Og så som rosinen i pølseenden, så har jeg købt lidt garn. Og det var simpelthen, fordi det var et for godt tilbud til at ikke slå til. Man kunne få 25% på Raumagarn ved Nordisk Garn i sidste weekend. Og det blev jeg bare nødt til at slå til ved. Og nu kommer der altså lige noget garn her. Jeg tænker, at de har solgt rigtig godt med finulden, som man jo må sige, at vi danskere har fået øjnene rigtig meget op for. Jeg har her en pose med fiul, og det har jeg ikke strikket i før. Og derfor så tænkte jeg, at jeg køber ind til, at min datter kan få en mønsterstrikket sweater. Hun er vokset ud af den vinterfjeld, som jeg lavede strikket til hende. Det er en opskrift af Scandia. Super flot mønsterstrikket opskrift. Men jeg købte, jeg tror næsten, der er til 2 sweatre i fjul til hende her. I de her 2 farver. Den her ekstremt smukke kårerost. Og så den der som kontrast. Det bliver skide godt. Det bliver mega godt. Jeg har ikke fundet ud af, hvad for en sweater det skal være og sådan noget, men at finde en sweater med en strikkefasthed på 16-18 masker på 10 cm, det burde ikke være det store problem. Og så en størrelse 7 år, så kommer det ikke til at så tage alverden tid. Så den skal jeg i hvert fald have lavet til hende på et tidspunkt. Det andet, jeg har købt, det er til en rigtig robust sweater til mig selv. Regner jeg med. Og det er, jeg har valgt, at det er i 3-tråd strikkegarn, som også er et Raumagarn, som også er et nordisk garn, eller hvad hedder det, norsk uldgarn. Det er et 3-trådsgarn, som, ja, 3-trådsstrikkegarn. Ekstremt slidstærkt, og det er rigtig flot i, nu skal jeg lige tage det ud. Det er meget tydeligt i, når man strikker med det maskerne. Det bliver meget tydeligt og fint. Med den måde, det er spundet på. Det er virkelig, virkelig et lækkert garn. Og super godt til mønsterstrikket sweater. Og det er rustikt. Det er ikke finuld, det her. Så hvis man er kras forskrækket osv., så er det ikke det her, man skal tage.
Det har en vejledende strikkefasthed på 20-22 masker på 10 cm. Hvis man er kras for strikket, så hop over i Hillesvåg Sol, for eksempel. Det vil helt klart være min anbefaling. Men det, man får ud af den her, det er altså virkelig langtidsholdbare sweater. Og jeg har købt 3 farver. Jeg har købt ind sådan, at, og det her bliver en rigtig 70'er-agtig, men okay. Skovstriks farver er her. Jeg mangler bare lige en orange, så er jeg ligesom kørende. Bundfarve i brun. Grøn og kaj som kontraster. Altså, jeg har jo mine farvepræferencer. Jeg mangler bare en orange, så er jeg ligesom ude i det samme som den her. Jeg ved ikke, hvad for en opskrift det skal være. Jeg ved ikke, hvad for en trøje. Og jeg ved, at det bliver ikke puttet på pinene lige nu og her. Der kommer til at gå noget tid. Men nu er garnet hjemme med en rabat på 25%. Så bliver det altså en sweater, som er til at komme til for penge også. Og det kan vi jo godt lide. Jeg glæder mig meget til at prøve at strikke i det her fivel. Der er jo sindssygt mange, der strikker i. Man må sige, at den der Nordic Mix sweater, den har jo simpelthen gjort, at det her garn, jeg vil tro at selv, at det her garn, det er fuldstændig eksploderet, da den sweater kom ud. Man må sige, den, der er godt nok mange, der er vilde med. Den er også meget pæn. Den er for forvirrende. Den er sådan, der sker for meget på den til mig. Altså, jeg bliver sådan, jeg kan ikke finde ud af, om jeg skal fokusere på det mønster, eller det mønster, eller det mønster, eller det mønster. Det, jeg elsker mønsterstrikkede sweater, og jeg synes, den er sindssygt flot. Jeg ved, at faster strik har lavet en sindssygt smuk ind i brune nuancer. Den er virkelig, den er meget mere nedtonet end den der blå-hvide. Den er sådan meget pang, hvor den, hun har lavet, den er meget mere nedtonet, og den er mere spiselig for mig. Så hvis jeg skulle lave sådan en, så var det helt klart i de her nedtonede, efterårs naturfarver, fordi det gør den bare. Den er bare sindssygt flot. Der. Men ikke en opskrift, altså super flot. Jeg kan godt se, at den er smuk og så videre. Men der sker et eller andet inde i mit hoved, der sker for meget, og det kan godt være om et halvt år, så sker der ikke for meget. Lige nu sker der for meget i mit hoved, når jeg kigger på den sweater. Men som sagt er det heller ikke den, jeg har købt garn ind til. Jeg har købt fivl ind til, altså strik til min datter i den her smukke rustrum. De har også fivl, der var også en rigtig, rigtig flot brun. Men jeg tænkte til hende, så må der gerne være lige lidt mere kapav over det. Og så har jeg selv holdt mig selv til den her meget klassiske brun. Farven på den her farvekoden, det er 164. Farvekoden på den grønne, den er 761. Og farvekoden på den kajgule okker, den er 146. Det er de 3, jeg har i trætrådsserien. Og i fivel, der har jeg farve den her. Det er en lys beige. Jeg kan ikke huske, om den hedder det, eller sand, eller sådan noget. Det er farve 206. Og den anden, den her rustbrune, den er farve 404. Så fik vi også lige det med, hvis I nu sidder derude og kigger på det her og siger, det skal jeg også bare lige have. Det var vist også det, jeg havde for i dag, og det blev meget langt lige pludselig i forhold til, hvad jeg havde tænkt, det skulle være. Men jeg er glad for, at jeg fik optaget, og jeg håber, at I har kunnet lide at se med. Jeg håber, at I har lyst til at se med igen en anden gang, næste gang. Kan du have det rigtig godt, til vi ses igen. Hej hej.